Og vinderen af DM-titlen 2016 er Henrik Stovgaard Bull! Hvordan har du det lige nu? Jamen det er helt vildt altså, at være Danmarks bedste lærling, det er fuldstændig sindssygt. Så jeg er helt oppe at køre over lige nu, og jeg havde faktisk ikke regnet med det. Så det er mega fedt. Anden kan jeg ikke sige lige nu. Det er helt vildt. Helt vildt, synes jeg. Alle er stolte, og selvfølgelig er jeg også selv mega stolt over at have vundet det her. Det er en kæmpe sejr. Det er ingen tvivl om. Hvorfor tror du, det er dig, der har vundet? Jamen altså, jeg har trænet rigtig meget op til, og uden at lyde flabet, så synes jeg også selv, at det er gået rigtig godt i forhold til måske nogle af de andre. Det er tre dygtige lærlinge, jeg var oppe imod, så der var hård kamp til stregen. Men jeg tror, det er de her finesser her, der gør forskellen. Og der har jeg måske lige været en takt bedre. Nå, hvad så nu? Hvad drømmer du om rent karrieremæssigt inden for BBS-branchen? Jamen altså, nu skal jeg lige være færdig med min læretid, og så har jeg en plan om at fortsætte med mit lærested ved Søberg, hvor jeg er nu. Og der skal jeg simpelthen køre som montør ud og møde nogle glade kunder og lave det, jeg godt kan lide at lave. Så det er fremgangsmåden lige nu her, og så tager vi den derfra. Hvis du nu skulle overbevise andre om, at de skal tage en VVS energiuddannelse, hvad vil du så sige til dem? Jamen, så vil jeg sige, at det er simpelthen fremtiden inden for alt, hvad der hedder energi og varme. Det er en meget bred uddannelse. Der er mange muligheder, og der bliver kæmpe mangel på folk som os i fremtiden.